Dit splinter nye fjernsyn er forældet om 2 år. Politikerne har besluttet, at dansk fjernsyn skal sendes i en ny standard, som ingen fjernsyn understøtter i dag, og forbrugerne, de er forvirrede. Ivan Andersen og hans søn er på jagt efter et nyt fjernsyn, og de har sat sig grundigt ind i sagerne inden besøget i forretningen. Det vil lige være inde i dag og kigge på computeren. Netop at der står det der, at hvis det er HD ready, så er det bare det, man skal købe. Men selv de dyre fjernsyn her, fyldt med specifikationer som HD ready, HDMI og DVB-T, kan ikke modtage de kommende danske tv-udsendelser. Er det virkelig sandt, eller er det bare noget, du slynger ud? Nej, i dag sendes de danske kanaler DR1, DR2 og TV2 i formatet MPEG-2 på det jordbaserede sendenet. Men der skal være plads til flere kanaler på nettet fra 2009. En række nye kanaler fra Danmarks Radio, blandt andet en børne- og historiekanal, en folketingskanal, en kanal blandt andet med TV2-regionerne og en række betalingskanaler. Og for at skabe plads til kanalerne har politikerne bag medieforliget besluttet, at de nye kanaler, der starter om 2 år, ikke skal sendes i MPEG-2-standarden, men i den nyere og mere effektive MPEG-4-standard. I elektronikbranchen er man godt klar over, at det går lidt stærkt for forbrugerne. Udviklingen inden for fjernsyn går så hurtigt, så man kan ikke tro, at man får et fjernsyn, der kan gælde til tid og evighed. Sælgerne gør deres bedste for at følge med de nye standarder, og formentlig er der slet ingen fjernsyn på markedet i dag, der er fremtidssikret til MPEG-4. Det kan jeg ikke svare på. Det er der svarer skyldig på. Men det kunne man formentlig gå ind og læse i manualen, om den digitale tuner ville understøtte MPEG-4-komprimering. Så skal vi så til at investere i et eller andet og sætte ind, eller en boks, vi skal sætte til om 2 år. Hvis man ikke har et fjernsyn, der dur, så må man nemlig købe en modtagerboks til at sætte ved siden af fjernsynet. Men elektronikbranchen mener, at folk skal slå koldt vand i blodet. Måske vil man slet ikke blive berørt af den nye standard, fordi der findes så mange måder at modtage tv på i dag. Det er blevet lidt mere kompliceret, og det er fordi, der er flere valgmuligheder. Og alt andet lige, så er det jo godt for forbrugerne, at der er meget spændende tv at vælge imellem.